Hej og velkommen til mit første video i dag. I dag skal vi spille Driving Empire. Det er et mega sjovt spil, som jeg også spillet før. Og det er faktisk mega sjovt, fordi man skal bare køre biler, upgrade biler, og så man kan drag race. Noget, man kan race level 16, det ved jeg godt. Nej, 60 mener. Ja, og så er alt det her. Det er min hurtigste bil, som jeg har. Drift! Og så skal jeg bare lige vente, og så skal jeg lige race mod ham, hvis han gider. Mister. Jeg er meget hurtigere end dig, det ved jeg godt. Kom nu, er du bange for mig? Er du bange? Kom nu. Ja, og så skal vi bare lige se, hvordan det går. Måske vinder jeg, måske loser jeg. Og så, hvis I nu er på det her video, like and subscribe please. And leave a comment please. Yes. Yes. Ja, han loser, han er på en motorcykel. Er I klar? 3, 2, 1, go! What the fuck? Yeah, vi vandt! We went. Okay. I dag skal jeg købe en ny bil. Jamen helvede. Sådan. Det er en Devil 60. Jeg skal lige købe en ny bil. Okay. Fordi, okay, jeg skal bare købe en ny bil. Det er den tvivl. Han har kørt med den her. Jeg har kørt med... Prøv at hvor den. Nope, den var ikke her. Jeg har kørt med den her. Den her. Perfekt. Back to vehicles. Hvad for en tror jeg, det skal jeg købe? Okay, yes. Så vi skal lige kigge. Vi skal kigge efter den der. Acceleration. Det er 30. 35. Ja. 36, det er fint nok. Så skal jeg lige kigge. Hvad kan vi tage? Handling. Vi skal bruge acceleration ved det. Nej, vi mangler lige lidt. Glem 50. Ja, så skal vi lige finde lidt mere en, eller en bedre en. 43. Så skal vi lige kigge bedre, mor. 44, okay. Okay, det er fint nok. Det er den, som jeg har bare i mærke. Det hedder 2060 Mobile M Speed. Noget som helst. Ja, så skal vi bare lige finde noget her. Ja, så finder vi bare lige en bil, som der er hurtigere end min. Nope, det er den samme bil, som jeg fucking havde med. Ja, så skal vi bare lige finde, hvad det her. Det er en elektrisk bil. Den tager vi ikke. McLaren Helme. Damn! Ja, så skal vi bare lige... Sådan. Nu kan I godt høre det. Hallo, Mr. Pidu. Så kan jeg lige gøre... Jeg skal lige skifte, okay? Så nu kan jeg godt høre det her nu. Så måske Bentley? Nej, måske... Så skal vi lige finde en McLaren sådan her. 42, godt. Det er en Bugatti. No. 48. Okay.
skal vi bare lige finde en bil, som der er hurtigere end min gamle. En McLaren 40. Eller, back to vehicle. Den her. Damn, tæt på. Nope. McLaren. Jeg skal lige kigge her. New vehicle. Ja, det ved jeg godt, at den er. Det ved jeg det godt. Kun dørene. No. Damn. Den gider jeg godt at have, den her. Den her gider jeg godt at have. Den har jeg. Og den har jeg. Jeg købte med Robux. Sikkert. Apollo Cadillac. KTM. Jeg skal have Pagani. Det er lidt dyrt, tror jeg. Jeg skal jo lige finde noget andet. Porsche, Nissan. Her er Nissan. Nope. Her er det Nissan GTR. Den er sygt god, men no. Den er officiel, den har jeg ikke. Nissan her. Nej. No. Nope. Sådan, så skal vi bare lige kigge her, hvad vi alt har. Eller hvad kan jeg købe? Nej, jeg kan ikke købe. Nej, jeg kan købe den her. Det er min dyreste, som jeg har nu. Og måske her noget, er der nogle gode Pagani Roadster. Hvorfor siger jeg Pagani Roadster? Roof. Damn. Så skal vi bare lige kigge. Oh my god. Ja, så skal vi... Ja, okay. Det er mega svært. Den har jeg, den her. Favorite vehicles? I don't have favorite vehicles. Low to high price here. What's in there? Jeg gider godt at have den her på, men hvor er den henne? Hvor er den? Nu, det var længere nede. 1,6. Er den væk? Det var sådan en motorcykel, men en scene, der siger væk af den. Ja. Og så skal vi bare lige kigge, hvad jeg vil have for en bil nu. Spider. Nope.